I dag skal det dreje sig om scientific management. Scientific management er en af de klassiske ledelsesteorier, og vi skal se på, hvordan det blev formuleret, og vi skal se på, hvad det var for en kritik der blev rejst af scientific management, altså af videnskabelig ledelse som det hed. Vi kender alle sammen fabrikken, tror jeg. Vi kender hvordan man kan gå ind i fabrikken og se hvordan arbejdet bliver organiseret på. Men hvor er det faktisk at den her arbejdsorganisering stammer fra? Hvem var det som var med til og lancere den i vores moderne samfund. Det er det, som det skal dreje om i dag. Hovedpersonen i Scientific Management er ham her, Frederick Winslow Taylor. Han var ingeniør fra USA, og han beskæftigede sig meget med, hvordan man kunne øh, effektivisere industrien. Han var engageret i stålindustrien, og han var øh, ude og se hvad kan vi faktisk gøre for at rationalisere og effektivisere industrien Og det er det som scientific management handler om. Og Taylor han øh, skriver om scientific management i 1911 udkommer hans bog. Og den her bog den begynder simpelthen at brede sig ud og blive læst i alle mulige forskellige sammenhænge. Jeg har valgt et enkelt citat ud fra Taylor som jeg synes fantastisk på fantastisk vis illustrere, hvad det var, som Taylor han ville. Han siger faktisk et sted, i gamle dage, der kom mennesket først, og så kom systemet bagefter. Nu skal det være sådan, at systemet kommer først, og så skal mennesket komme sidst. Det er ikke ligefrem noget, man vil kunne bruge i et moderne partiprogram, men det inkarnerer Taylors idé om, hvordan hele industrien skulle revolutionere. Så det inkarnerer den tiltro, der er her i starten af det 20. århundrede på, at vi ved hjælp af videnskaben, teknologien, kan skabe voldsomme materielle fremskridt i vores samfund. Det væsentligste i scientific management er fire principper. For det første siger Taylor, at hvor arbejdet før var baseret på tommelfingerregler, hvor de enkelte arbejdere sådan tjussede sig lidt frem til, hvor meget der skulle laves, hvordan det skulle laves, hvornår det skulle laves, så skal den nu baseres på videnskab. Altså, så skal man ud og måle på arbejdet. Man skal ud at eksperimentere, som Taylor siger. Man skal ud og se, hvor lang tid tager det at lave forskellige arbejdsopgaver, hvordan kan de være så effektive som overhovedet muligt. Og Taylor begynder faktisk at tale om sådan noget som den videnskab, det er at skovle. Det lyder måske øh, i dag øh, meget overraskende, men det er faktisk sådan nogle ting, som Taylor hiver frem. Hvordan kan man skovle øh, mest hensigtsmæssigt? Hvor meget skal man skovle ad gangen? Hvor hurtigt? Hvornår skal man holde pauser? Taylor taler endda om, at vi skal lave de her forsøg med det, han kalder for det menneskelige dyr. For det andet så vil Taylor have en videnskabelig udvælgelse af arbejdsstyrken. Og her ser vi allerede, hvordan man begynder at sige, at de mennesker, som skal stå for forskellige arbejdsopgaver, skal ikke være tilfældige, men de skal være udvalgt i forhold til de kvalifikationer, de har. Og inden for industrien er det selvfølgelig rigtig meget noget, der har at gøre med, hvilken fysisk formån øh, mennesker har. i For eksempel her i forhold til Taylors øh, industri, som er stålindustrien. For det tredje, så taler øh, taler om et samarbejde. Et samarbejde mellem lederen og arbejderen. Og her er det vigtigt at få med fra konteksten, at på det her tidspunkt, hvor taler skriver, der er der masser af industriel uro. De fleste ved det ikke, men det er faktisk sådan, at USA's historie har den mest blodige industrihistorie i hele verden. Der var masser af strækker, der var masser af konflikter, og da det Moderne industrisamfund for alvor begynder at tone igennem, var der masser af konflikt og strækker i forbindelse med det. I Talers præsentation af Scientific Management siger, at der skal være et hjerteligt samarbejde mellem lederen og arbejderen, taler altså ind i den her kontekst, som er præget af en høj grad af uro. For det fjerde taler Taler om det, han kalder for lige arbejdsdeling. Lige arbejdsdeling mellem på den ene side arbejderen og på den anden side lederen lige arbejdsdeling på den måde, siger Taylor, at arbejderen skal sådan set bare udføre arbejdet, mens lederen skal tilrettelægge det. Lederen skal tilrettelægge hele arbejdsprocessen, og på den måde skulle der være en lige arbejdsdeling. Og Taylor sætter det her system i gang. Han bliver selv en ledelseskonsulent, og der kommer masser af tidlig ledelseskonsultation rundt omkring på industrivirksomhederne. De her Videnskabelige ledere, som øh, Taler kalder dem, de går rundt med stopure og med notatblokke og begynder at måle og veje og tage tid på forskellige arbejdsopgaver og begynder at eksperimentere for at få den største grad af effektivitet frem. Hvorfor var det så, at Scientific Management skulle frem? Hvad er egentlig forklaringen på, at det rent faktisk får den succes, som det gør? i den forstand, at det rent faktisk udbreder sig mange steder. Ja, hvis man spørger Taylor selv, kan man læse i hans lille skrift, at det vil føre til produktions- og rigdomsmaksimering. Altså folk vil simpelthen blive rigere. Alle sammen vil blive rigere af det her. Og typisk for sådan en retorisk tekst, der skal anbefale en ledelsesidé, så forsøger man at vise, hvorfor den er i alles interesse. Det forsøger taler også at gøre, ligesom man har gjort siden taler. Taler altså om produktions- og Rigdomsmaximering forbundet med den her øgede effektivitet. For det andet taler han om harmoni, altså der skal være denne her harmoni mellem leder og medarbejderen, som vi så i princippet lige før. For det tredje taler han om arbejdstidsnedsættelse og rekreationsmuligheder. På det her tidspunkt er det meget almindeligt, at mennesker i industrien arbejder utrolig mange timer om dagen. På det her tidspunkt er man så småt ved at gå væk fra øh, kvinde- og børnearbejde i den hårde del af industrien. Det er man gået ud over, men stadigvæk er der mere, der kan gøres, og noget af det, man kan gøre, er at nedsætte arbejdstiden. Så taler forsøger at præsentere sit system på den måde, at hvis vi gør det her, så kan vi arbejde smartere, men også i mindre tid. Et fjerde moment er det, man kunne kalde for disciplinering. Taylor forsøger simpelthen at sige, at hvis vi indfører det her system, så bliver arbejderne mere disciplinerede. Det betyder blandt andet, at de vil drikke noget mindre, siger Taylor. De vil simpelthen opføre sig bedre. De vil blive bedre, og mere retsskaffende amerikanere. Og man må også tænke på, at det her er et immigrationssamfund i USA, og mange af industriarbejderne kommer alle mulige forskellige steder fra. Og der var ikke sjældent sådan en tone, som handlede om, at man skulle disciplinere dem til at være ordentlige amerikanske arbejdere. Det finder vi også hos Taylor. Og endelig siger Taylor så, hvilket er rigtig interessant, at det her det kan man anvende alle mulige steder. Det er ikke bare industrien, det er også kirken, det er hjemmet, det er landbruget, det er i filantropiske institutioner, det er i regeringen der er ikke grænser for, hvor scientific management kan gå hen og blive anvendt. Der er ikke grænser for, hvor vi kan effektivisere vores brug af tid, hvor vi kan økonomisere med vores tid, siger Taylor. Så det er altså Taylors forsvar for scientific management. Taylor og scientific management gik simpelthen sin sejrsgang over hele verden. Det blev simpelthen en meta -ideologi. Hvad vil det sige? Det vil sige, at det var en ideologi, som blev delt på tværs af det 20. århundredes store ideologier, som vi ser på det her tidspunkt. Liberalismen, kommunismen, fascismen, alle sammen var de lige optaget af det moderne fabriksprojekt. Alle sammen var de lige optaget af at effektivisere industrien. Det blev også en produktionsideologi, kan man sige. En ideologi, som handler om, hvordan kan produktionen blive så effektiv som muligt, og tager udgangspunkt i, hele tiden at effektivisere produktionen. Det var også forbundet med det moderne fabriksprojekt. Det moderne fabriksprojekt, som vi ser for alvor virkelig tone frem her i begyndelsen af det 20. århundrede, det låner meget energi fra den her talerisme, den her scientific management, som handler om, hvordan man kan gøre tingene så effektivt og rationelt, kunne man sige, som overhovedet muligt. Det bliver også forbundet med massekonsumet. En af Taylor samtidig er jo Henry Ford, og Henry Ford er med til at introducere samlebåndet, og samlebåndet er også på mange måder øh, rundet af scientific management, den her måde, hvorpå man kan lave produktionen så effektiv som muligt. Så massekonsumet forbinder vi med den her moderne industri, og har scientific management som sådan et grundideal bag sig om, hvordan at man kan lave så effektiv en produktion som muligt, og så kan man altså tilfredsstille den store efterspørgsel efter de varer som bliver skudt ud af samlebundene som bliver skudt ud af de her fabrikker. Vi har talt lidt om hvorfor var det, at scientific management kunne komme frem. Hvad var det, at Taylor sagde og hvorfor var det, at det blev så populært? Men det hører med til historien og det er en meget vigtig del af historien, at scientific management også fik dens kritikere det gjorde den allerede fra starten af, og det har den fået op igennem det 20. århundrede. Og her kan vi ikke tage alt med, men der, lad os gøre nogle nedslag og se, hvad er det, som kritikerne har peget på i forhold til scientific management. For det første, mere generelt, har man sagt, at scientific management handlede sådan set også om, hvordan at virksomhedslederne kunne få etableret en kontrol over arbejdspladsen, at de kunne vinde kampen om, hvordan arbejdspladsen skulle indrettes, og hvem, der skal bestemme på arbejdspladsen. Når vi bevæger os væk fra den traditionelle måde at organisere og arbejde på, med stor grad af indflydelse fra arbejderne selv, over imod denne her minutiøse opsplitning af forskellige delelementer i arbejdsprocessen, betyder det sådan set også, at der er nogen, der lige pludselig har meget mere kontrol over arbejdsprocessen, nemlig lederne og nemlig virksomhedsejerne. For det andet har man jo peget på i forlængelse af det her, at det var også en kamp om den økonomiske profit. Mens Taylor forsikrer om, at det her det vil være til alles gavn, så er kritikerne ude at sige, det kan godt være, du siger det, Taylor, men det er faktisk sådan, at størstedelen af den økonomiske gevinst ryger direkte ned i lommerne på dem, der ejer fabrikkerne, og arbejderne de får ikke så store øh, ekstra øh, løn ud af det her, men de kommer bare til at arbejde på en mere og mere triviel og standardiseret måde. Så den kritik blev fremført allerede i Talers tid. Max Weber, den tyske sociolog, er en af dem, der kan sidde her omkring starten af det 20. århundrede og betragte, hvordan scientific management går sin sejrsgang. I 1922 udkommer efter hans død et skrift, hvor han blandt andet redegør for, hvordan scientific management siger han, at det ikke er svært at se, at den udspringer af den moderne herredisciplin. Er det er simpelthen herren, herrens måde at organisere på, som er forbilledet for scientific management. Og Max Weber siger altså, at det her det er militær disciplin sat i system på fabrikkerne. Også i den mere populære kultur finder vi meget interessante opgør med Taylorismen, Scientific Management med Fords samlebånd. Et rigtig godt eksempel og en fantastisk film er Charlie Chaplins Modern Times fra 1936, hvor han virkelig viser, hvordan at mennesket bliver sådan et, et brik i et tandhjul. Og den her film bliver sådan en satire over det moderne fabriksprojekt, over de her moderne ledelsesprincipper og over det moderne massekonsum. Allerede her finder vi altså en gennemgående kritik af det her nye fabriksprojekt og scientific management. En tredje, man kunne fremhæve her, er Harry Braverman, som i 1974 udgiver en bog, hvor han siger, at det afgørende ved scientific management sådan set er en form for de-skilling, det vil sige, at hvor arbejderen før havde forskellige evner, kapaciteter og muligheder forbundet med sit arbejde, så er det der er konsekvensen af scientific management, at man bliver ufaglært. At man mister sin kunde, at man mister sine evner, fordi man bliver tvunget til at lave noget meget standardiseret og rutiniseret arbejde. Og det er Harry Bravermans kritik, og den finder vi stadigvæk i dag inden for det, man kalder for arbejdsprocesteori, hvor man også i dag går ind og kigger på, hvad konsekvenserne af den her måde at arbejde på er. Så det var nogle vigtige punkter i forhold til kritikken af scientific management. Og hvor efterlader det så os i dag? Har vi scientific management i dag? Ja, det har vi. Vi ser store reminiscenser af scientific management i industrivirksomheder. Kloden over. Der har aldrig været så meget industri i verden, som der er lige nu på trods af, at vi taler om det postindustrielle samfund, så har vi aldrig haft så meget industri, som vi har nu. For det andet, så ser vi rent faktisk også nogle af de her principper, hvis vi kigger godt efter. Hvis vi kigger ind i for eksempel den måde, man producerer mad på i, i, i fastfood-kæder, så kan man se, hvordan hele processen, når en, en burger bliver lavet, er fuldstændig strømlignet. Det betyder selvfølgelig ikke, at scientific management er det samme. Konteksten har ændret sig, man taler om medarbejderne på en helt anden måde, end Taylor og han samtidig gjorde. Men der er nogle elementer i forhold til rationalisering og effektivisering af arbejdsprocesser, som gennemgående er de samme. Vi ser også en række nye ledelses- og organiseringskoncepter, som for eksempel lean, lean, Management, Lean, som handler om at slanke processer og gøre dem mere effektive og rationelle, som på mange måder har en god remhud af scientific management. Og vi ser faktisk en række gamle spændingsforhold stadigvæk eksistere i vores moderne tid. På den ene side har vi den økonomiske effektivitet forbundet med at rationalisere, effektivisere vores arbejde så meget som overhovedet muligt. På den anden side har vi altså forestillinger om, hvad er et godt arbejde. Hvad er et godt arbejdsliv? De fleste har ment, at scientific management ikke var befordrende for et godt arbejdsliv. Man kan sige på mange måder, at det, som ser ud som om at være de mest elegante tekniske fremskridt og løsninger på at, at lave arbejde på, at organiseres på, også kan have nogle menneskelige konsekvenser og nogle konsekvenser for, at arbejdet ikke bliver så spændende og indholdsrigt, som det kunne være. Og samtidig er der flere, der stadigvæk holder fast i, at når nogle af vores industrier, som for eksempel bilindustrien, bliver mere og mere effektiv og gennemrationaliseret, så sker det stadigvæk ikke på sådan en måde, at den her øgede økonomiske effektivitet kommer arbejderne til gode, men at det stadigvæk er øhm, andre grupper, ikke mindst forbrugerne og ejerne af virksomheder, som det kommer til gode. Hvor arbejderne står tilbage med et arbejde, som er blevet mere monotont og mere stressende, mere rutinepræget. Det er selvfølgelig nogle lidt generaliserende bemærkninger, men det siger noget om, hvilken verden scientific management også har efterladt bag sig, og hvilken verden vi står i i dag på godt og på ondt.